Hej så sammen, det er Hamun her. Jeg er lige i gang med at lave den her videoblog, fordi at for det første så er min computer nede, så jeg kan ikke redigere i den, og den er til reparation, og det kommer ikke først tilbage før marts. Så I må lige leve med det lidt længere. For det andet, så har jeg i gang med at lave to nye videoer. Jeg er ikke helt sikker på, om det bliver gode videoer, men nu prøver vi at se. For det tredje, så er det snart terminsprøve på skolen, og jeg skal også lige nå at lave mine lektier, så det skal jeg lige forberede mig til. Og for det fjerde, så har jeg lagt nogle gode programmer ud på nettet, altså på min blog, så jeg håber også, I tjekker den. Og så for det femte, så har jeg fået klippet hår af en elev, og jeg synes, det ser godt ud, så den blok bliver mega lang. Jeg mangler måske lige noget voks, så er det fint nok. Så ja, det var lige en hurtig opdatering, jeg lige vil lave, så jeg håber, I kan leve med det indtil videre. Og så ser vi måske, om jeg kommer med de to videoer. De to videoer, jeg tænker mig at lave, de bliver sådan nogle one-take shows, hvor jeg kommer til at filme det på én gang. Altså bare det hele på én gang. Så jeg tror måske ikke, det bliver en god en, men det kan måske holde jer underholdet i et stykke tid. Så vi ses. Hej.